velkommen til andet afsnit af Skrivebordet. I dag skal det handle om Amazon. Hvordan kommer man i gang med at skrive på engelsk? Hvordan begynder man at udgive på engelsk på Amazon? Og hvordan fungerer det hele? Og er det egentlig meget smartere end det andet? Eller er det egentlig bare meget mere besværligt? Med mig i dag har jeg Mette, der har skrevet og udgivet bøger på engelsk på Amazon. Det kan være, du har lyst til at fortælle lidt om, hvad det er for nogle bøger, du har skrevet. Jamen, det vil jeg meget gerne. Jeg har skrevet bøger på historisk fiktion, som handler om den engelske middelalder. Og derfor så faldt det forholdsvis enkelt for mig at begynde at skrive på engelsk. Så jeg har indtil videre udgivet to titler på Amazon. Den første hedder Blood of the Unicorn, og den anden hedder Court of Deadly Whispers, som handler om en engelsk middelalderridder, der går så grueligt meget igennem. Det er voksenbøger, det er ikke bøger til børn. Så jeg advarer. Og vi laver selvfølgelig et link hernede under, hvis du skulle have fået lyst til at købe nogle af de her bøger, så du lynhurtigt kan få dem bestilt hjem via Amazon. De leverer ret hurtigt til Danmark, gør de ikke? Jo, det gør de faktisk. Altså hvis sådan noget click on demand, som er det, de kører, der går der afsted mellem 3 og 7 hverdage, fra du køber den. Og jeg plejer at anbefale folk i Danmark at købe via den tyske side, det tyske marketplace, primært fordi, at så er vi fri for at fedt rundt med Brexit, og skal vi nu betale 12 og sådan nogle ting. Ja, så det er via amazon.de. Lige præcis. Skal have den. Super. Jeg tænker, vi skal snakke lidt om, hvorfor du valgte at begynde at udgive på Amazon. Ja, jamen det var egentlig sådan lidt af omveje, at jeg har en god bekendt i omgangskreds, som er englænder, og som bogblogger rigtig meget i den genre, jeg skriver i. Så da han først ligesom fandt ud af, hvad jeg havde gang i, så blev det helt naturligt at lige trække fat i ham og sige, kunne du tænke dig at læse noget af det, og kender du nogen, der kender nogen? For jeg havde hele tiden tænkt, at jeg skal selvfølgelig udgive via en agent på forlag i England. Ja, det er det, man gør. Det er den traditionelle, det er sådan, man gør. Man skriver en bog, så sælger man den til et forlag, og så står de for resten. Lige præcis. Og det synes jeg jo sådan set også var meget attraktivt langt hen ad vejen, fordi så var der mange ting, jeg ikke skulle forholde mig til. Men Steve her, som også er min redaktør, han var sød og sætte mig i kontakt med C.R. May, som er en engelsk forfatter, der skriver om vikingetiden. Ja. Og som har prøvet lidt af hvert og udgivet mange titler efterhånden. Og jeg skrev til Cliff, som han hedder, og siger, ja, hvad er godt og hvad er ikke så godt ved at udgive selv i forhold til at udgive på forlag, og hvad skal jeg vælge og alt det her. Og Cliff han vender tilbage og siger, jeg kender både nogen, der udgiver på forlag og er glad for det, og så kender jeg nogen, der selv udgiver og er glad for det. Han har personligt valgt Amazon, primært af 3 årsager. Den første var, at han selv kunne bestemme, hvis han nu pludselig gerne ville skifte genre. Det er svært at gøre, når man er på forlag eller ved agent. Er der sådan mange, er de sådan mere traditionelle ved de engelske forlag, at hvis du skriver historisk fiktion nu, så er det også det, du gør om 10, 20, 30 år. Man må ikke lave det samme genreskift, som man kan se i Danmark. Det er i hvert fald sværere at gøre, og også fordi, når de først ser noget, der fungerer i markedet, så vil de gerne have mere af det. Og det giver jo god nok mening, men som forfatter tror jeg godt, man kan blive lidt udtømt på området. Det er, altså, alle kan vel få nok af at skrive om vikinger, eller den engelske middelalder, eller hvad det nu kan være, og bare gerne vil prøve noget nyt. Og der er de svære at danse med i forhold til at få den mulighed. Så derfor så var han sådan lidt, jeg skal have lov til at gøre noget selv, og jeg gider heller ikke at vente. Det kan også tage lang tid at få udgivet sin bog, når man først er signet med et forlag. Og det havde han heller ikke lige tålmodighed til. Og så havde han hørt meget godt om Amazon, og tænkt, måske er det bare den vej, jeg skal gå. Og så må jeg jo så bruge lidt mere tid på selv at få iscenesat mig, sådan at folk finder mine bøger, finder ud af, hvad jeg gerne vil, og hvad jeg kan. Ja, for jeg tænker... Så Cliff, han startede mig ud på den rejse, også fordi han siger, altså du får jo pengene selv hver måned, og der er jo et eller andet attraktivt ved det, men måned for måned kan følge, hvor mange bøger har jeg solgt. Ja, fordi, hvor godt er det gået, det her. Fordi hvordan er det sådan i forhold til royaltyen? Altså kommer den bare af sig selv, og hvad gør man for eksempel med skattevæsenet, når det lige pludselig kommer ud fra det store udland? Jamen altså, du starter med at opsætte en konto i noget, der hedder KDP, som er Kindle, der styrer alt det her med indie, altså selvudgivelser. Og derinde, der skal man jo angive, hvilket land man kommer fra, og så ved de, hvilke skatteregler man har. Du skal selvfølgelig huske at opgive en konto, så der kan komme penge ind.
et sted. Og så er du sådan set kørende efter, ja, hvad tager det, en lille halv times tid at få sat alt det op. Og derfra, så logger du dine bøger, det vil sige, så hver gang du udgiver en bog derinde, så bliver den tilknyttet din konto. Så når der er et salg, så ryger der penge over på din konto, det gør der en gang om måneden, der afregner de, jeg tror det er den 20. eller den 22. eller sådan et eller andet. Og så ligger pengene der i starten af den nye måned på min konto. Og det kan jo være alt fra $2, som det nogle gange er, til mange flere dollars, som jo er alt sjovere. Det er jo altid sjovt at få en god fed check-in på kontoen til den første. Ja. Men sådan, hvad sådan i forhold til rettigheder? Altså hvis lige pludselig der kommer en eller anden stor Hollywood-filminstruktør og siger, nu vil jeg simpelthen filmatisere dine bøger. Hvem ejer så rettighederne? Og skal Amazon så have en kæmpe bid af kagen? Nej. Det er mig, der ejer det hele. Det, jeg betaler dem for, det er sådan set logistikken og distributionen. Så det vil sige sig, at man kan jo udgive e-bøger. Det er jo klart det nemmeste for alle parter. Det er også der, man tjener flest af pengene i forhold til prisen. Men man kan også udgive paperbacks, som så er det her pay-per-click. Altså, når du bestiller en bog, så betaler forfatteren Amazon et cut af den pris, der er. Og der skal man sådan lige vurdere, hvor meget kan barnet bære, når de helt spritnye forfatter, som jeg jo på mange måder stadigvæk er derude. Men så får jeg ca. 35% af prisen, og så tager de resten til at trykke og pakke og sende og ja, administrere alle betalinger osv. Det synes jeg jo er fair nok. De skal også have lidt for alt det arbejde, de gør. Det er jo ikke gratis. Men det er mig, der har rettighederne til det hele. Så det er jo dejligt. Det giver noget frihed i hvert fald. Det giver en kæmpe frihed. Jeg skal ikke spørge om lov nogen steder hen. Jeg kan gøre, som jeg lyster. Jeg kan også fjerne mine bøger igen, hvis jeg pludselig synes, det var ikke lige sagen alligevel. Ja, så kan man har altid muligheden for at trække dem tilbage, hvis man fortryder. Man kan altid trække dem tilbage, ja. Og det giver jo også en mulighed for, også på samme måde, hvis du finder en fejl, eller en af dine læsere søde og sige, havde han ikke 3 brødre? Det havde han for eksempel min på et tidspunkt. Men jeg var kommet til at skrive 2. Så kan jeg gå ind og ændre i manuskriptet, uploade det igen, og så er det klar til tryk dagen efter. Så det er rigtig nemt at lave, du ved, anden udgave, tredje udgave osv., hvis man finder nogle fejl? Helt sikkert, og hvis det er nogle små fejl, så anbefaler de faktisk, at man holder det i første udgave stadigvæk, men bare lige laver ændring. Og det kan vi gøre i et ganske almindeligt Word-dokument. Så det er virkelig, virkelig enkelt at gå til. Lad os prøve at tale lidt om dine forudsætninger. Altså, hvordan kan det være, at du begyndte at skrive på engelsk? Og hvad har du sådan af forudsætninger for at skrive på engelsk? For når jeg sådan tænker på de stile, jeg skrev i 8. klasse, og så kontra at skrive litteratur på engelsk, der er ret langt. Der er et lille stykke vej. Jeg har egentlig altid sagt, at jeg aldrig blev færdig med at skrive fristil. Nu skriver jeg det bare på engelsk i stedet for. Jamen, jeg har blandt andet en sproglig uddannelse, en kandlingværk fra Handelshøjskolen i Aarhus. Så jeg har sådan mere end en basis sprogforståelse, hvis man skal sige det sådan. Jeg har brugt 5 år på at lære det på universitetsniveau, og det hjælper en del. Så du har godt styr på grammatik og faste vendinger og hvordan sproget bygger op? Præcis. Ja. Så både sprog og bygningen, og hvad kan jeg gøre med den? Og det her med at kende sprog så godt, at man kan lave nogle små brud på de grammatiske regler, uden at læseren bliver irriteret. Det er et kæmpe plus, synes jeg. Og så læser jeg rigtig meget i min egen genre, men også i det hele taget på engelsk. Fordi der er jo selvfølgelig et større udbud, også af engelske titler, der aldrig bliver oversat til dansk. Og på den måde, så holder jeg jo sproget ved lige. Så har jeg egen virksomhed, hvor jeg også bruger engelsk en del. Så hele vejen rundt, så bruger jeg det rigtig meget. Rejser en del i England, og jeg har engelske venner. Så jeg hele tiden holder det oppe. Men man kan sige, når man skriver historisk fiktion, som jeg gør, så er der også mange ting, jeg skal lære, ikke fandtes på den tid. Og der er nogle ting, der ikke hedder det, vi kalder det i dag, fordi Shakespeare ikke var blevet født i den periode, jeg skriver. Så på den måde, så er det engelske sprog jo også fascinerende, fordi det var også lidt blodfattigt inden Shakespeare. Så der er nogle ting, jeg gerne vil kalde noget, hvor man kan sidde og tænke, jamen så er det jo ikke rigtig historisk korrekt mere, så kan jeg jo ikke gøre det. Så jeg har stadigvæk skulle lære noget, men jeg har en rigtig god basisforståelse for sproget, har brugt det rigtig meget. Hvordan forsøger du at undgå, at dit sprog bliver stift? Fordi en ting det er, at man har lært det. Lad os nu sige, at du havde taget en uddannelse tilbage i 1960, og så ikke havde brugt sproget siden, jamen så står det jo stille.
Hvordan undgår du, at du ikke får sådan et sprog, hvor det er meget tydeligt, at det ikke er et sprog, du taler til hverdag? Hvordan følger du med i sprogets udvikling? Jamen altså, udover at jeg læser rigtig meget i genren, og i den tid, lige før og lige efter den tid, jeg selv skriver om, så bruger jeg jo faktisk, og det skal man ikke undervurdere, meget tid på at se udsendelser fra BBC. Jeg bruger også mit sprog aktivt i og med, at jeg laver oversættelser, jeg skriver på engelsk for kunder osv. Og så har jeg været så heldig at være begavet fra begyndelsen af med et rigtig godt sprogøre. Så jeg skal ikke være særlig lang tid i selskab med nogen, før det smitter af på mig. Og så leger jeg meget med sproget. Det vil sige, at når min redaktør han får mit manuskript, så er der også nogle gange, han vender tilbage og siger, at det der, det kan man slet ikke. Det er ikke blevet opfundet endnu, og det skal du lade være med. Og så må jeg jo ret ind. Men jeg vil hellere have, at jeg bliver lidt for fantasifuld. Men det vigtigste, synes jeg, er at have en rigtig god grammatisk basisforståelse, fordi engelsk og dansk kan minde om hinanden, men det er langt fra det samme. Og der er altså nogle bestemte måder at strukturere en sætning på, der er nogle bestemte måder at opbygge et afsnit på, som ikke er, som vi gør på dansk. Og heller ikke skal være det, fordi det bliver kluntet og tungt på engelsk. Så for guds skyld, undgå alle de der frygtelige danismer. Ja. Og have styr på dine små bindeord og dine små biord og sådan nogle ting, fordi det er virkelig dem, der er afgørende for, om man kan se det her et sprog, der bliver begået sig på, og et sprog, du forstår, eller om det bare er et sprog, du elsker. Det kan det jo sagtens være. Men så skal man være lidt mere forsigtig med at kaste sig ud i det, synes jeg. Og det er jo ikke, fordi jeg har opfundet en engelsk ordbog, og derfor ved alt. Men jeg ved trods alt så meget om sproget, at jeg kan mere end at bestille croissanter, når jeg er i London. Og spørge om dig. Og det er meget rart. Og så også for guds skyld, brug ordbogen. Se, der er mange danskere, når de forsøger at skrive på engelsk, eksempelvis på Instagram, så oversætter de ord for ord direkte. Ja, det er lidt uhyggeligt. Og jeg ved godt, det er den måde, vi starter helt tilbage i folkeskolen og lærer, det er ord for ord oversættelserne. Men det er jo det, jeg snakker om med at sige, men du skal også kunne forstå sætningsstrukturen. Du skal kunne forstå, hvordan hænger det her sammen. Det er to og der er det tydeligere for os som danskere, når vi lærer tysk, fordi de putter alle verber og alle udsagnsord hen på enden. Og så ved man ligesom det. Men på engelsk, der er der rigtig mange regler, og så er der rigtig mange undtagelser til de regler. Så noget af det, man skal gøre, er jo i virkeligheden, og jeg gør det også selv, og jeg synes også, man skal gøre det, hvis man skriver på dansk, det er at læse noget af det højt for dig selv. Og hvis din tunge ikke kan få det ud, hvis det bliver tungt, eller du slår knuder på den, så skal man altså ind og pille i den der sætning, så virker den ikke. Så skal det skrives om, indtil den kan. Ja. Men hvorfor ikke bare gå den traditionelle vej? Hvorfor ikke bare ringe til en agent og få lavet en aftale, og se om du kan komme ind hos et traditionelt engelsk eller amerikansk forlag? Vil det ikke være meget nemmere? På nogle områder tror jeg jo, altså... Der er helt klart fordele ved at blive udgivet på forlag. For det første, så har man en stor maskine bagved sig, der kan snakke om dine bøger. Du har også en adgang til en redaktør, en korrekturlæser osv., som selvfølgelig også er vigtigt. Men det er svært bare lige at få en aftale med en agent derovre. Du skal virkelig stille dig godt an. Jeg har en god bekendt, som dog trods alt er amerikaner, men er rigtig god til at skrive følgebrev. Og hun siger, at der skal jo måske 100 følgebreve til agenter. Det vil sige, at du skal ansøge 100 agenter, før du bare får en samtale. Og så synes jeg, at allerede der er min tålmodighed jo opbrugt gange 100 cirka. Og det var tid, du kunne have brugt på at skrive i stedet for? Skrive bøger? Ja, det kunne jeg brugt på at skrive. Jeg kunne have brugt den på ikke at bekymre mig og alt muligt andet. Så er der jo det at sige til det, at det er rart og trygt at komme ind på et stort forlag, men de kan også vælge at sige, at vi vil gerne købe optionen på det her manuskript, det vil sige, at du kan ikke give det til andre. Det sker jo også i Danmark. Men til gengæld synes vi ikke, tiden er til det lige nu, så vi trækker den lige i halen, og så ejer de faktisk dit manuskript, så vidt jeg husker, de fleste af de store forlag, det plejer at være cirka 10 år. De fem største, de ejer den i 10 år. Og det er 10 år, hvor du ikke har noget at skulle have sagt. Du kan ikke sige, nu synes jeg, at tiden er rigtig. Nu synes jeg, at vi skal udgive. Men du kan bare vente. Det kan bare vente. Og du får en lille, fin pose penge til at starte med, og så får du ikke en skid, før den bliver givet. Og der kan jeg jo godt lide, at på Amazon, der får jeg lov til at få penge hver måned. Det kan godt ske, det ikke er særlig meget.
men det er der. Man ser det. Man ser ligesom, der sker noget. Det er ikke bare én gang om året, man finder ud af, om det er gået godt eller skidt. Præcis, og det er jo også en rar måde ligesom selv at kunne skrue på nogle knapper, hvis det er meningen på et tidspunkt, at man skal kunne leve af det her. Jamen, så skal du ud og ind og kigge på, hvordan kan jeg så øge interessen for mine bøger, og hvordan kan jeg ligesom selv være med til at drive projektet. Og det kan jeg godt lide, så for mig gav det ret god mening. Men allermest det her med, at jeg skal ikke vente, og jeg skal ikke bruge alt for meget krudt på at finde nogen, der vil udgive det. Så kan det komme efterfølgende. Det sker for nogen, at de bliver samlet op af et forlag, når de først selv har udgivet en del bøger og er blevet et navn i markedet. Altså vender forlagene tilbage og siger, nu vil vi godt genoptrykke, eller vi kunne godt tænke os at købe de næste 3 bøger i den her serie. Hvad skal du have for det? Og det er jo også en måde at komme ind på. Og så er man lidt fri for at skulle sælge en idé til en, der skal brænde for den idé, som så skal levere på den. Så kommer de selv, hvis man er heldig og dygtig. Hvis man er heldig og dygtig, og det lige er noget, der passer til det, som det store marked vil have på det tidspunkt. Det ved vi jo aldrig, når vi skriver en bog. Det kan altid ændre sig. Nej. Hvad så med redigering og korrektur? Fordi altså nu snakkede vi lidt om, at der nogle gange er nogle større forlag, der kommer til nogle af de her selvudgivere. I Danmark er der mange, der taler om, at der er mange, især boghandlere og læsere osv., der har en del fordomme for, når du selv har udgivet den. Så den sikkert ringe. Hvordan er det på engelsk, og hvad gør du for, at dine bøger bliver redigeret og korrekturlæste? For det kan man jo ikke bare gøre selv. Nej, altså jeg synes, at jeg har lært hen ad vejen. Nu har jeg skrevet 5-6 stykker efterhånden, og blive bedre til også selv at spotte mine egne fejl. Jeg var heldig, velsignet med at have den her kammerat, som gerne ville hjælpe mig med de første par bøger, som også tidligere har arbejdet som redaktør i England, og i dag er bogblogger, og derfor ved de jo stadigvæk en masse om, hvordan skal ting skrues sammen. Så han var sød at læse min første bog, og han var også meget frustreret, tror jeg, på et tidspunkt over mine evner. I hvert fald indtil vi kom til anden halvdel af den, hvor han så vender tilbage og siger, har du fået nogen andre til at skrive den der anden halvdel af den bog? Da, nej, der havde jeg bare en uge til at sidde og skrive på den, så kom jeg ligesom ind i et flow. Jamen, ja. Så havde han en eller anden forudsætning for at tro på, at jeg kunne det her. Så skal vi bare have første del til at være lige så god som anden del. Ja, lige præcis. Han vendte simpelthen tilbage og sagde, hvis du tager læseren noget mere i hånden, og du overvejer på hver enkelt side, at det her er relevant for historien, så skal det nok blive godt. Så de to ting har jeg i hovedet, hver gang jeg skriver noget. Er læseren med, og er det relevant for historien? Og når man har spurgt sig selv, om det er 400 sider i streger, så kan man efterhånden godt selv spotte noget af det. Jeg bruger ham stadigvæk til at læse de store ting, altså hænger plottet sammen, og har jeg fået fat i den rigtige ende af den her historie, er der for meget for lidt af et eller andet. Og så har jeg en slutkorrekturlæser, som tager de sidste ting og får finjusteret sproget og sørger for, at jeg bruger de rigtige ord de rigtige steder osv. Fordi det er vigtigt, det synes jeg, og det synes jeg det er for alt, også hvis jeg har skrevet på dansk, ville jeg have haft den samme proces. Fordi jeg kan ikke, man stiger sig blind på det, ikke? Ja. Hvad så i forhold til markedsføring? Altså som du selv siger, når man er på et traditionelt forlag, så har de ligesom en maskine, de sætter i gang. Nu er det jo dig, der skal være maskinen. Har du nogle gode råd til, hvordan man kommer i gang med at markedsføre, hvis man har valgt at udgive sin bog på Amazon? Hvis du udgiver på Amazon, og især hvis du udgiver på engelsk eller et andet fremmedsprog, så anbefaler jeg varmt Brian Cohen, som 4 gange om året laver The Amazon Ad Challenge, som er sådan en uge i Brians selskab, og han har en virksomhed, der udelukkende arbejder med at promovere selvudgivere på Amazon. Så han ved rigtig meget om det, hvor han trækker dig igennem, hvordan annoncerer du på Amazon. Og det er ikke så dyrt, og det er ikke så omstændigt, som det lyder, men det kræver altså, at man sætter sig ned og forstår, hvad er det, der skal til. Og jeg lærer stadigvæk. Jeg kan se nu, hvor jeg har været på den her challenge 2 gange, at nu begynder det at ligne noget. Nu begynder jeg at sælge et par bøger, eller 3 hver 4. dag. Sådan noget hen i den retning, og det hjælper jo alt sammen, kan man sige. Mange begge små. Og jeg får flere læsninger, jeg får flere sådan. Så nu er jeg ligesom begyndt at råbe højt om mig selv. Tidligere har jeg kun gjort det på Facebook, fordi det er lidt mit foretrukne medie, hvor jeg har en forfatterside. Og går og fedter lidt med det. Men det er helt klart, at skal du ud og virkelig have nogle salg,
så er det vigtigt at kunne sætte sig ind i, hvordan kan jeg annoncere her, og hvordan kan jeg ligesom få det til at fungere. Og der er Amazons platform bare meget anderledes end al anden form for online annoncering. Så Brian, han er min go-to hver eneste gang. Og der er jo rigtig mange forfattere med på hans challenge. Så det betyder også, at man har mange, man kan spare med lige pludselig. Og sige, nu har jeg skrevet de her to linjer, som skal sælge min bog, men jeg synes ikke, de virker helt. Kunne du hjælpe mig med det? Så der er nogle gode kontakter at hente, og så er det i virkeligheden også, hvis du synes, det er lidt sjovt at selv kunne påvirke dit eget bogsalg, så er det helt rigtige sted at være, synes jeg. Men det er jo klart, jeg er forudindtaget, fordi jeg selv er der. Ja, det er jo klart. Du har lidt erfaring. Det er også derfor, det er dig, vi taler med i dag. Og så det sidste her, hvad med sådan oversættelser til dansk? Er dine bøger oversat til dansk, eller er de kun på engelsk? Og tænker du, at de en dag skal komme på dansk også? Altså lige nu kan de kun fås på engelsk. Jeg er blevet spurgt flere gange af mange mennesker, om ikke de der kommer på dansk, især fordi jeg nu selv har en oversætter baggrund, så det kunne jeg jo lige gøre. Men jeg bliver ved med at sige, når jeg har råd til at få dem oversat, så bliver de oversat til dansk, fordi det er ikke mig, der skal gøre det. Jeg tror på, at for at bibeholde integriteten i historien, så skal jeg have en dygtig litteraturoversætter til det. Det er ikke, fordi det er dyrt i den forstand, men lige nu er det stadigvæk på hobbyplan, så lige nu er jeg stadigvæk ved at tjene nok ind til det. Så de kommer. Måske kommer de jo så alle sammen i sådan en fin lille pakke på én gang. Det kunne man jo drømme om. Det kunne være lækkert. Ja, i stedet for, at de kommer én, og så går der 10 år, så kommer den næste, fordi hende der, hun ikke kan tage sig sammen. Men lige nu er de på engelsk, og lige nu har de nok også mest gang på jord på engelsk, kvæg hvilket emne, jeg har valgt at skrive om. Jeg kan bare se en større interesse i engelsktalende lande for netop engelsk middelalder, som jo har sådan en eller anden ikonisk status. Hvor i Danmark har vi jo meget selv fra vores egen middelalder, som vi kan gå og forlyste os med. Men de kommer. Det skal de da. Selvfølgelig skal de. Selvfølgelig skal de det. Det handler bare om det rigtige tid. Ja. Timing. Lidt penge. Sådan noget. Ja, det er altså rart, når det hele det falder på plads på en gang. Tusind tak, fordi du vil være med i dag og fortælle os alle sammen lidt om, hvordan Amazon det fungerer. Og det faktisk ikke er så slemt, hvis man tør kaste sig ud i det. Overhovedet ikke. Jeg synes bare, at give det gas. De har masser af templates, de har masser af hjælpevideoer, de har masser af alt muligt, og det er gratis. Så det er svært at blive sur på. Om ikke andet, så kan man jo få en template, man så kan putte sit eget manuskript ind i og udgive på dansk. Så det ser lidt mere lækkert ud, end hvis vi tager vores eget lille Word-dokument og klasker op et eller andet sted. Så bare det at få det sat op, så det ligner en bog, hjælper jo rigtig meget. Og det kan man få derinde, uden det koster noget. Så ja. Fantastisk. Tusind tak, fordi du ville være med. Selv tak.